Hej alle sammen og velkommen til Axel og Simon kanalen. På den her kanal, der vil vi spille en masse Minecraft og måske andre spil sammen. Og jeg er Simon. Og jeg er Axel, og mig og Axel, det er mig, der hopper lige nu. Det er mig, der optager fra min synsvinkel. Og lad os bare gå til intro. Så er vi tilbage. Lidt praktisk information. Vi har lige spawnet lidt ting, så I ikke skal se på os. Fordi. Og ja, vi ved ikke, det bliver lidt forskelligt, hvor tit der kommer videoer op. Det er, når vi lige har lyst, tror jeg. Men ja, den her let's play der skal nok komme lidt hurtigt, ikke? Der kommer også nogle gæster. Ja, der kommer gæster. Og vil du fortælle om vores idé, det der med, at vi bygger et hus, og så bygger de et hus? Vi bygger et hus, og så inviterer vi nogle gæster ind, som vi vælger. Så I behøver ikke skrive sådan ned, må jeg være med, og må jeg også gerne være med. Vi vælger selv ud for, hvem mig og Axel har lyst til at tage med i video, eller i let's play til at lave et hus. Så ja. Og det vi gør, det er, når mig og Simon, vi har bygget vores hus, altså vi bor selvfølgelig sammen med dobbeltseng. Okay. Og når vi har bygget det, så hvis vi så vælger for eksempel lige præcis dig ud, så får du så lidt materiale og er også sådan noget at starte på, og så er du med i et par videoer, hvor du bygger dit hus op. Og så er dit hus ved siden af vores hus, og så er du måske ikke med mere indtil videre, og så er du ikke. Eller så kommer der en ny ind, og så til sidst, så har vi sådan en lille samfund. Og så i en af de sidste videoer, det er en overraskelse. Bare glem, hvad jeg lige sagde til sidst. Jeg skal lige se, om vi har været optaget. Det gør vi, det er dejligt. Men ja, tak fordi, at I klikkede ind på den her video. Og jeg snakker rigtig meget. Simon. Ja, undskyld. Jeg er typen, der ikke snakker så meget. Ja, jeg er den type, der snakker sygt meget. Hvad er det forskelligt? Ja, men det er jo forskelligt, og det gør det dejligt at leve. Hvad for tema bygger vi for? Vi bygger bondegård. Nå ja, hvis I lige undrer jer over, hvem ham der er Nicky Vindum, han er, så er det en af vores gode venner. Altså lige nu, der er vi inde på en server, som vi snart gør offentlig og så videre. Den hedder Explorecraft V2, fordi vi har engang haft en, der hedder Explorecraft. Og nu laver vi så version 2. Og ja, den kommer op snart, så langt i den der retning, der er der en hel by og alt muligt shit. Så den vej, og der går vi ikke hen, men den vej. Det kunne egentlig være nice at sætte der mod på, så når du hugger det nederste træ, så flyver resten ned. Jeg elsker det mod. Ja, det er mega lækkert, så får man lige hurtigt masser af træ. Ja, og det gør også, at man synes, det ser sjovt ud, og så hugger man bare mega meget træ, så får man et godt forbrug af det. Ja. Det sagde min narkoman også. Narkoman? Så får man et godt forbrug af det, du. Nå, men hvad tema bygger vi? Og skal vi bygge til kanten af det hele, eller hvad? Er det bare mig, eller har jeg et koldt hus? Et koldt hus? Ja, nej. What the fuck? Nå, der må du bo. Hvad? Ikke på den måde. Hvad mener du så? Det er calling me, ja. Prøv at have fat noget. Okay. Simon. Det er bare temperaturen, den er fuck kold. Hjemme med dig, eller hvad? Ja. Nå. Og hvis I undrer jer over, hvor meget Simon kender hinanden fra, vi er gået klasse sammen siden 0. Ja. Ja. Og Simon, hvad for et tema bygger vi hus i? Vi bygger hus, det er sådan et mega nice sted, man. Jamen, jeg synes, vi skal bygge heroppe der, fordi at vi bygger sådan kan du få noget at bygge moderne huse? Jeg synes, at vi skal lave sådan lidt et simpelt hus, men heller ikke bare sådan blanks shit. Og så når vi har det, så kan vi lige så langsomt bygge op med at få flere og flere ting, og så kan vi få et moderne hus lidt længere væk måske. Og så kan vi have minecart-systemer, og så kan vi have en sommerresidens og det hele. Ja, nu drømmer jeg, du bare videre. Hold din kæft. Nu har jeg lige kommet til at tage sådan 3, det der, hvor der er flere træstuber oppe i bladene. Som ikke hænger sammen med selve træstuben, så nu skrider jeg bare for ikke lyst til at hugge det. Ja, det kender jeg godt. Nå ja, vi har lige... det har jeg sagt. Jeg vil blive senil. Senil farfar.
Ja. Jeg Okay, der gik min økse i stykker. Jeg magter ikke at lave en ny. Nej, det er også bare i orden, du. Skal vi ikke bare gøre det lidt fladt her? Og så bygge Skal jeg her. begynde mine, fordi jeg kan hurtigt finde jern på 0,4. Kan jeg godt sige dig? Kan jeg godt sige mig det deroppe? Skal jeg begynde mine? Shit. Det der nederen, ikke? Det er, vi er oppe på toppen af bjerget, så jeg skal hele vejen ned igennem bjerget. Og så kan jeg begynde mine. Eller jeg miner jo selvfølgelig i mellemtiden, men alligevel. Der er mere nede i undergrunden end oppe i bjerget. Oh shit! Faldt du ned? Nej, men jeg har 2,5 liv, der er creeper og skeletter og sådan noget på vej mod Jeg mig. kommer! Simon, jeg sætter selv musik ind over nu. Red mig! Jeg kan ikke se dig. Jeg kan. Okay. Sig, hvor du er henne, og jeg kommer. Ja. Hvad? Vi TP'er lige hurtigt da. Det gør du ikke. Det må du ikke. Det er snyd. Jeg er herovre. Jeg er herovre. Tak for informationen. Nej. Informationen er fældet. Jeg kan slet ikke efter det. Og effekten. Hvor er du henne? Ja, det er godt, du er henne. Simon, hjælp! Jeg ved ikke, hvor du er henne. Er du oppe på bjerget? Nej, jeg hopper lidt ned ad bjerget, sådan en skrant. Fuck, laver du en lille svin, så skal du ikke bare ham ned. Hvad siger du mig? Og jeg klarer mig så. Jeg har fundet sukkerrør. Uh! Det kan vi jo bruge til at lave nogle enchanted room. Ja. Eller det er så lidt for tidligt at begynde at bygge sådan et nu. Men Simon, jeg synes bare, vi skal stoppe nu. Fordi ellers bliver episoderne for lange, og folk gider ikke se med. Så spoler de, og det er ikke rart. Vel? Okay. Okay, så vi ses i næste episode. Hej hej. Bye bye.